Min lillesøster, hun mener, at der er en kanin, der har blevet hængt fast. Jeg tror heller ikke fået hende, for hun lyver meget. Og den løb lige der. Gå væk! Hvor er den? Den sidder lige der. Kan I se? Den løber der. Lige der. Nej, lad være. Kira, nej! Den løber derinde. Vi skal se den, så er den lige der. Der lå den. Hvor er den? Den her inde. Er den her? Nu herinde. Jeg ser lige om den er her. Nej. Er den her under? Nå. Desværre. Kan vi ikke finde den? Nej, det er fint nok. Jeg vil prøve lige hurtigt at kigge her.